Nu præsenterer og forklarer andengradspolynomiet og dets koefficienter a, b, c og d. Vi starter med at skrive andengradspolynomiet op. F x er lige med a x i anden plus b x plus c. Så måden vores andengradspolynomie ser ud er sådan her. Vi har vores parabel. Og ud fra den her, der kan vi aflæse, at a er positiv, eller er større end 0, da grenene vender opad. Så a er positiv. Og så måden vi aflæser b på, er ved at tegne en tangenthældning, som skærer med y-aksen. Der er sådan her. Og der kan vi så se, at den er b er mindre end 0. At b er mindre end 0, da når vi går ud fra her og en gang til højre, at vi går nedad. Så måden vi aflæser c på, det er ved at se skæringen med y-aksen. Og den sker så her. Og da den er under x-aksen, det vil så sige, at c er mindre end 0. Og så d, det er hvor mange gange parablen eller andengradspolynomiet skærer i x-aksen. Og der kan vi så se, at hvis d er større end 0, så skærer parablen eller andengradspolynomiet 2 gange på x-aksen, som er i det her tilfælde. Og hvis den er lig 0, så skærer den kun 1 gang. Og hvis den er mindre end 0, så skærer den overhovedet ikke. Så ligger den bare flagre et eller andet sted, heroppe eller hernede. Så vi kan så se, at d er større end 0. Jeg vil præsentere lidt med noget diskriminant og diskriminantformen, og så vil jeg snakke lidt om faktoropløsning. Så vi starter med diskriminantformen, som er d lige mod b i anden minus 4ac. Og det er så den formel, vi bruger til at finde, hvor mange skæringer, eller d, altså diskriminantformen bruger vi så til at se, hvor mange gange andengradspolynomiet skærer med x-aksen. Og så lad os sige, at d er større end 0, altså d er positiv, så findes der 2 løsninger til x, som er x er lige nu minus b plus minus kvadratroden d over 2a. Så det kan vi så bruge til vores faktoropløsning. Eller en anden måde at udregne det her på, vil så være ved hjælp af faktoropløsning. Og så vil det se sådan her ud. X minus R1 x minus R2. Og så vil vi ligesom få, så kunne vi regne det ud på samme måde som her. Bare ved at sige R1 er lige med minus b plus kvadratroden d over 2a, og R2 er lige med minus b plus kvadratroden d over 2a. Og jeg skal skrive minus. Faktoropløsning på en diskriminant, som er lige med 0, altså der kun er én løsning til x, altså dermed én skæring med x-aksen, kommer til at se sådan her ud, f
af x er lige nu a, parentes, x minus r1, parentes slut i anden. Og det er, hvis der kun er én løsning til x. Vi viser toppunktsformen for en parabel. Toppunktets formel finder toppunktet for en kurve med regneforskriften, som lyder f af x er lige med ax i anden plus bx plus c, hvor at a ikke er lige med 0. Hvis a var lige med 0, ville der ikke være noget toppunkt. Toppunktsformen lyder t er lige med minus b over 2a og minus d over 4a. Det her det er vores x-koordinat, og det her det er vores y-koordinat. Vores d er diskriminanten og er givet ved formen, som lyder d er lige med b i anden minus 4a c. Vi gennemfører beviset ved at vise, at hvis grafen for f er symmetrisk omkring toppunktet, så er toppunktet givet ved toppunktsformen. Og derefter viser vi, at grafen for f er symmetrisk omkring t. Parablen er altid symmetrisk. Det man bruger i beviset er fordi, at de to c-punkter er ens. C-punkterne ligger her. Afstanden fra xt til 2xt og 0 er lige lange. Vores xt ligger her, og vores 2xt ligger her. Det gælder om at finde de to rødder. Den ene kender vi, og den er 0. F0 er lig med C. F0 er lig med C. X-koordinaten for toppunktet xt findes derfor ved at løse ligningen, som lyder følgende. F af x er lig med c. I det denne ligning må have løsningerne x er lig med 0 og x er lig med xt på grund af symmetrien omkring toppunktet. Og den kan altså skrives som lyder følgende. Ax i anden plus bx plus c er lig med c. Ved at trække c fra på begge sider, så finder man altså ud af, at den lyder sådan. Ax i anden plus bx er lig med 0. Det er så her, hvor man ved, at man sætter x uden for parentesen og får x parentes ax plus b parentes slut er lig med 0. Ved at isolere x i ligningen ax plus b er lig med 0, finder vi derfor ud af, at den lyder som følgende. X er lig med minus b over a. Men denne værdi må være lig med 2x2 på grund af asymmetrien. Det vil sige, at det lyder som følgende. 2x t er lig med minus b over a. Og xt er lig med minus b over 2a. Hvilket det også stemmer overens med ligningen. Og ja, for at finde y-koordinaten til toppunktet yr, indsætter vi xt i regneforskriften for f. Og nu har vi fundet vores x-koordinat for toppunktet x. Den x-koordinat, jeg regnede mig frem til, indsætter jeg i min parabel. Jeg starter med at skrive yr er lig med f x t er lig med
A, parentes start, minus B, 2A. I anden selvfølgelig. Plus B, parentes start, minus B, 2A. Og plus C til sidst. Vi skal nu regne det ud og reducere det og sige L lige med A, B i anden, fordi der er 2 B'er over 4 i anden, minus B i anden, under 2A plus C. Vi skal nu reducere endnu mere og sige B i anden, 4A minus B i anden over 2A plus C. Vi sørger nu for, at alle ledene i ligningen får samme nævner, nemlig vores 4A. Så det gør vi ved at sige Y R er lige med, eller YT er lige med B i anden 4A minus 2B i anden over 4A plus 4AC over 4A. Og ved addition af brøkerne fås nu YT er lige med B i anden minus 2B i anden plus 4AC 4A er lige med minus B i anden plus 4AC over 4A er lige med minus D over 4A. I det vores D er lige med B i anden minus 4AC, er vi nu vist, at hvis parablen er symmetrisk omkring toppunktet, så er toppunktet xt og vores yt givet ved formlen t er lige med minus b 2a minus d over 4a, parentes slut. Det var vores x-koordinat og vores y-koordinat.